Her har vi tre øl, 25 centiliter hver. Jeg regner med, at det er gode øl, men jeg tror, at dem, der har lavet etiketterne, de har drukket lidt for mange øl, da de lavede dem. Lad os se på den første her. Alkohol 5%. Flaskens indhold svarer til 1,6 genstand. Okay. Så har vi den her. Alkoholprocent 6,4. Så må det jo være mere end 1,6 genstand. Men den svarer kun til 1 genstand. Selvom den var stærkere. Så har vi den sidste. Den har en alkoholprocent på 10%. Så den må jo være svare til dobbelt så meget som den første. Men den svarer til 1,5 genstand. Trods den var dobbelt så stærk som den første, som svarede til 1,6. Men jeg glæder mig til at smage dem.